Hvad dag er det? Jamen, det er den 16. januar selvfølgelig. Hvad? Ja, den 16. januar, skat. Så det vil sige, at jeg har ligget hernede i over en måned? Hvornede? Jeg er ikke i et eller andet form for fængsel-agtigt noget. Fængsel? Jeg ved ikke, hvad der er sket. Jeg ved virkelig, hvad der er sket. Jeg har stadigvæk juletøj på. Juletøj? Det er fjollet. Hvornår laver du så en ny video? Jeg plejer jo altid at vise den til Hanne nede i Superbrugsen, og hun spørger hver gang vi ses. Ja, jeg skal nok. Jeg går i gang med det samme. Lover du nu det, var skat? Det gør jeg. Okay, jeg glæder mig, og det gør Hanne også. Jeg elsker dig, mor. Jeg elsker også dig, skat. Vi ses, og passer du godt på det selv. Hvordan fanden kommer du ud herfra? Hallo? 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 Hallo?